Og jeg vil gerne lige kigge alle, der ser med direkte ind i sjælen, bare for at sige, at jeg havde ret. Hej alle sammen, og velkommen til Elektriker-podcasten. Podcasten, hvor vi dykker ned i alt, der rører sig i elbranchen, fra hverdagen på pladsen til teknologierne bag installationerne og fremtidens løsninger. I dag er jeg taget ud til Vargo, og Vargo er jo faktisk en af de mest kendte elektrikerfirmaer. Kalder man jer egentlig et elektrikerfirma? Det ved jeg ikke, om man kalder os... Altså, vi kan jo godt lide at sige, at vi er en... til den verden, kan man sige. En leverandør er i hvert fald nok noget af det mest brugte elmateriale efter stikkontakten, fordi at man bruger jo Vargo mere eller mindre overalt. Ja, det var i hvert fald min opfattelse, indtil jeg begyndte at spørge om spørgsmål, og der er åbenbart mange, der stadig godt kan lide de gamle skruemuffer, men det forstår jeg så ikke. Nej, det forstår jeg heller ikke. Nej. Jeg har den i bilen som en backup, og jeg bruger cirka 0 om året nærmest. Det er ikke det, man bruger. Nå, men som vi kan høre, så er jeg altså ikke alene, som I sjovt nok kan gætte. Jeg er altså taget ud til Vargo, og vi sidder sammen her med Per og Jakob. Og Per, vil du ikke lige prøve at komme med en introduktion til, hvordan du er endt med at arbejde her i Vargo? Jo, altså jeg søgte jo en ledig stilling. Det er jo den primære, men jeg søgte den egentlig, fordi at de manglede en elektriker, de manglede en produktchef. Og jeg havde siddet som produktchef i en anden stilling før, og er uddannet elektriker. Og så er det egentlig min indgangsvinkel til den stilling, jeg sidder i dag som produktchef for det, der hedder Interconnection. Hvor gammel er du rent nysgerrig? Ja, jeg er stadigvæk 49. 49? Ja, lidt endnu. Det er mere, når du siger, du har været elektriker før. Har du så været elektriker, mens Vargo ligesom er kommet frem? Ja, altså nu kommer jeg fra det mørke Vestjylland. Og, findes Vargo derovre? Nej. Hele min læretid har jeg har aldrig set den, for at være helt ærlig. Aldrig set den, men den har eksisteret. Altså, den har jo lige haft 50 års jubilæum, så den har i hvert fald eksisteret hele min læretid og i min tid som elektriker. Og hvad er din funktion så i dag i Vargo? Jeg sidder i det, der hedder Interconnection, og det er alt, hvad der hedder forbindelsesmateriale. Det er samlemuffen, det er rækkeklemmer. Hvad har vi mere? Vi har PCB, altså printstik. Jeg står for alt, hvad der hedder printerteknologi. Vi har jo til opmærkning også af vores klemmer, men opmærkning også af ledningsopmærkning, komponentopmærkning. Den gode gammeldags dymostrimling kan man også få til vores printer. Så jo, det er en printerløsning, som jeg selv synes er virkelig smart og er nem at have med også ude på pladsen. Den kender jeg faktisk ikke til, så den tror jeg, den vender vi lidt tilbage til, tror jeg. Ja. Men vi sidder også sammen her med dig, Jakob. Hvad er din historie? Hvor gammel er du, og hvordan er du endt her i Vargo? Jamen altså, vi kender jo hinanden lidt. Vi har jo været lærlinge på samme tid og gået på teknisk skole samtidig. Og det vil så sige, at jeg også har en elektrikerbaggrund. Og vi har også været elektrikerkarriere-ambassadører meget kortvejt sammen. Præcis. Så for elbranchen her. Og man kan sige, jeg har været hos en installatør førhen, og beskæftiget mig med bygningsautomatik. Og det er egentlig også det, der var indgangsvinklen til kan man sige, den stilling, jeg sidder i dag her i Vargo, hvor jeg egentlig har ansvar for salg af bygningsautomation, som det hedder her. Man kan sige, min stilling hedder egentlig Business Development Manager, fordi at der også er et element af det her med at have fokus på nogle komplette løsninger, så det ikke bare bliver produktsalg på den måde, men at vi egentlig får samstykket nogle løsninger og nogle, hvad kan man sige, helstøbte løsninger for kunderne, som de kan bruge, frem for at det bare er enkelte stykker hardware, og det er egentlig det, jeg sidder med. Og så bliver jeg jo lidt nysgerrig, fordi jeg vil jo gerne lige slå den klar. Er Vargo dansk? Nej. Det er tysk virksomhed. Er der små lokale firmaer i alle landene? Stort set alle lande, ja, har vi en lokal afdeling. Ja, så lokalt vil det jo så være sådan nogle salgskontorer, om man så må sige, hvor så sidder der en salgsorganisation her, ikke? Og hvor at det meste er sådan produktudviklingen sker jo så i Tyskland, og ligesom, hvor landene ligesom har mulighed for at spille tilbage mod hovedkvarteret og deltage med de inputs, der nu er fra kunderne ude i landene, behov, ønsker, altså respons på de produkter, som man er med i Danmark og i de øvrige lande til at putte ud i markedet. Fordi det er jo så også os som salgsorganisation, der så er med til at få feedbacken, og der spiller vi så tilbage ned til hovedkvarteret ned i Tyskland, og er med til at præge det den vej rundt, ikke? Og der har vi jo så også det meste af vores produktion i Tyskland, på nogle forskellige lokationer i Tyskland.
Men hovedkontoret ligger i Minden, det ligger lidt uden for Hannover. Og i forhold til podcasten her, så har vi jo fået en masse lytterspørgsmål, og der er ligesom 2 dele af podcasten. Vi har Vargo Muffe-delen af podcasten, som vi starter ud med, hvor vi bare sådan generelt snakker muffer, og så lidt mere muffer. Fordi at jeg vil sige, det er helt klart, fleste elektrikere kender Vargo for jeres muffer. Jeg vidste ikke engang, I lavede dymo, eller ikke dymo, men opmærknings. Så det synes jeg også, vi skal dykke ned i. Men hen mod halvvejs i podcasten, så dykker vi så lidt mere ned i alt det tekniske, PLC, og ja, hvad der egentlig foregår i Vargo, man ikke kender så meget til. Men jeg synes, vi skal starte lidt med en helt standard Vargo-muff, og der er jo konkret 2 modeller. Vi har 221-modellen, som er den velkendte orange, hvor man kan klikke den. Hvad hedder den helt korrekt? Ja, vi kalder det for lever internt, men når jeg taler med kunder, så kalder jeg det for vippearmen. Så det er vippemuffen, og hvad kalder I så den anden? Ja, push-in-muffen, eller 2273 kalder jeg den også bare altid, men push-in, ja. Jeg kan sige, det er jo vores interne sprog for det, fordi vi ved, hvad vores produktnummer hedder, men jeg ved i hvert fald, at det er kendt ude i branchen som en skærmuffe. Kært barn har mange navne, men det er i hvert fald det, som vi kalder push-in-muffen, ikke? Jeg vil også sige skærmuffe og vippe, den med vippeting og skærmuffen. Hvad er forskellen sådan helt konkret på de 2 forskellige muffer? Det er jo selve fjederteknologien inde i muffen, der er forskel på. Det er den med vippearmen, der har du det, vi kalder cage clamp, og i skærmuffen, hvis det er det, vi kalder den i dag. Det bliver dagens navn. Der hedder den teknologi, det er pushwire-teknologien. Og forskellen er, at i den med vippearmen, der har du en fjeder, der går ned. Så, altså når du åbner den, så kan du sætte din ledning ind, og når du lukker vippearmen, så går den her fjeder ned og lægger sig oven på din leder, og skaber den her gastætte forbindelse, som den skal være. Gastæt? Ja, og det er lidt sjovt. Et gastæt forbindelse, det er, at hvis du tager muffen og lægger ud i et miljø, hvor kobberet begynder at irre. Når det så er irret, og du så tager den ud og tager lederen ud af muffen, så kan du se der, hvor fjederen har siddet, der er den helt klar i kobberet. Okay. Så det er det, vi mener, at der er ingen gasser, der er ingen luftarter, der kan komme ind og påvirke på det punkt, som muffen den klemmer på. Men når den så er fjederbaseret, er den så stærkere end vores skærmuffe? Fordi skærmuffen, der sådan, skærer den jo fast og sidder ved siddende. I princippet gør den det samme. Der er altså ikke noget... nej, der er ikke nogen... Altså, forbindelsen er den samme. Så der er ikke nogen forskel på. Det handler om, hvad et er, at skærmuffen den er noget mindre. Så der, altså, hvis man har en installation, hvor der ikke er så meget plads, så er det selvfølgelig den, man skal bruge, og ellers så kan man jo bruge den anden, som man vil. En af de ting, jeg synes er meget sjov ved skærmuffen, det er, at jeg læser stadig folk på Facebook, som siger, at de ikke kan lide skærmuffen, fordi man ikke kan tage den af. Mm. Jeg har jo mine metoder til at tage den af, og jeg plejer bare at trække og twist. Mm-hmm. Hvad vil Vargo selv sige, at den er korrekte metode at tage den af? Men det er lige præcis den korrekte metode. Det er det her med at twiste. Man holder fast i ledningen og muffen, og så twister man begge to modsat hinanden, og så trækker man samtidig ledningen, og så går den af på den måde. Så den er genanvendelig. Det er helt den der. Jeg skulle til at sige, er der så, altså, hvis nu man tager den af på 10 gange, har den nogen påvirkning for muffen? Det vil det nok have på sigt, men jeg tænker ikke, at man tager den af så mange gange. Nej, så bruger man vippearmen. Ja, og det er det samme med vippearmen. Vi har jo sådan set kun testet vippearmen 30 gange. Nå, er det sådan noget, der står med småt inde på hjemmesiden, at den er godkendt til 30 åben luk? Nej, det gør den. Det står der ikke nogen steder, men det er noget, vi ved. Det er noget, vi tester ud fra en given standard. Og vi sidder også og siger, at altså, hvis du skal åbne den så mange gange, det kan jeg simpelthen ikke se, der er nødvendigt. Nej, jeg vil også sige, når du er ude af fejlfinde, så ender du måske med at komme op på 10. Men det er ikke, for du ender ikke 20-30. Og når man er ude af fejlfinde, selvfølgelig er der jo noget med det her med, at man skal prøve at skælme installationen af midt i din streng. Men hvis man skal måle spændingen, så er der jo huller, eller huller til prøvepinden i muffen. Og det er der faktisk mange, der ikke ved, fordi hullet er i det her klare plastik, så man kan ikke rigtig se det sådan lige ved første øjekast. Men den er altid under Vargo-logoet. På begge sider. På begge sider? Ja. Så på begge sider er det også... det er jo kun vippearmen. Er det også med... Men den er på både skærmuffen og den med vippearmen. Og skærmuffen, der er den måske faktisk lidt mere tydelig, for der er sådan en lille bule
hvor man kan måle det. Men på selve 221'eren, den med vippearmene, hvis man altid kigger efter Vargo-logoet, så nede under Vargo-logoet, hvis man åbner op her, så kan man se, at der er sådan et hul ind der. Men på modsat side er der også ja, så man kan tilgå, på vippearmen kan man tilgå begge sider, uden at frakoble installationen og faktisk måle på den, hvis man har de helt tynde prøvepinde. Ja. Så har jeg en af de spørgsmål, jeg har set flere spørge om, det er, hvad er forskellen på den hvide, som jeg personligt aldrig har set, og så den grønne og den orange vippearmsmuffe? I princippet er der ikke nogen forskel, men den grønne er, fordi det er vores bæredygtige model. Den er blevet produceret, plastikken er genanvendt plastikflasker. Og den hvide, den er godkendt til EX-områder. Og hvad vil det sige? Jamen, det er eksplosionsfarlige områder. Men den er ikke godkendt som standalone. Den skal sidde i en holder. Og det kræver EX, at der ikke er noget, der kan sidde løst og kan flyttes rundt. Så det er noget med EX-standarder, der går ind der og siger, at det skal være sådan her. Hvad betyder en holder? Er det sådan en, ligesom, jeg jo for nylig kommet ud med sådan et nyt produkt her, som er... Ja, altså det har ikke noget med den her at gøre, som siger, men det er vores egen holder. Altså lad os tage holderen til 10'eren for eksempel. Lad os tage den her, fordi nu tabte jeg den. Det du sidder med nu til dem, der lytter på podcasten, det er sådan en dinskinne muffeklemme. Hvad hedder den korrekt? En dinskinne holder til 221-serien. Og den er nøjagtig man til, den er bare lysegrå. Altså samme farve som den grå vippearm på muffen. Og den skal du have med i din EX-installation, hvis du skal bruge EX-muffen. Du må ikke bruge EX-muffen bare at putte ind i en EX-godkendt sammeldåse. Den skal være fastgjort. Ja, eller det må du jo godt, så bliver det bare ikke godkendt. Så må du jo heller ikke. Så følger du ikke fabrikantens anvisninger. Nej, præcis. Nej. Og så står fabrikanten uden ansvar og alt det spændende. Præcis. Okay, jamen det håber jeg, at dem, der leger med det her EX, ved forhåbentlig. Om det ved de fleste af dem, der ved, at EX-modellen den findes, det er jo dem, der arbejder med det, så de ved også godt, hvad det er for nogle standarder, og hvordan installationsmetoden skal være. En af de helt store spørgsmål, der er kommet, det er, at I har jo i skæremuffen, der har jo en 2'er, som er hvid, en 3'er, som er orange, en 4'er, som er rød, og en 5'er, som er gul. Så har I kun en 2'er og en 3'er og en 5'er vippearm, og for nylig har så lanceret den her 10'er. Mm-hmm. Er der nogen planer med at få en 6'er, en 8'er eller en 1'er ud? Nej. Ikke som det er lige nu. Det er der ikke. Jeg tror, at du overså, at der var en 8'er også. Ja, der er også en 8'er skære. Ja, præcis. Så kan man sige, kombinerer man de to serier, så rammer man stort set alle. Lige på nær 9, ikke? Men, og 7. 9 og 7. Men ellers så rammer man stort set alle kombinationer samlet set, ikke? Kunne man se, der komme en enkelt etter skærmuff til at afslutte en faseleder, som ikke skal bruges, en disponibel leder? Det er faktisk noget, jeg har siddet og arbejdet lidt med, men den vil højst sandsynligt ikke komme som en skærmuff, den vil komme som en vippearm. Men det er noget, jeg arbejder på, men det, hvor langt det kommer, fordi det er, jeg kan sidde og komme med idéerne, men det er noget, jeg skal vende med produktionen og den ansvarlige produktchef i Tyskland. Men det er noget, vi arbejder på, og vi arbejder jo hele tiden på at udvikle os og prøve at følge med, og vi lytter jo til de henvendelser, vi får, og vurderer, okay, det er noget, vi skal gå videre med, og så, altså, vi prøver at følge med. Ja, og hvis jeg skal komme med en indskydelse til det, så er det jo også altid en kombination af, hvad er det vi kan jo godt have en idé i Danmark, så hvad er det, vi kommer med feedback, men typisk så kan det være svært at komme igennem med et produkt, hvis det kun er noget, der virker i Danmark til en specifik kunde, fordi der skal jo også, kan man sige, være en eller anden skala i det, så for at det ligesom skal blive til noget, så er det typisk noget, som skal være et behov flere steder end bare her hos os. Det koster nok også x antal millioner at producere en maskine, der kan lave en ettermuff, som man kun bruger til at afslutte en disponibel leder. Ja, der ligger noget økonomi i, det er der ingen tvivl om. Der ligger nogle penge i udvikling, og det skal man jo kunne se en idé i. Man skal jo kunne se, at et eller andet return of investment på det produkt, man er ved at udvikle. Så, ja, og det jeg selv gør, det er, at jeg tager bare en 2'er skærmuff. Den fylder jo nærmest ingenting i forvejen. Nej. Præcis. En af de andre store ting, jeg synes, jeg stadig er overrasket over at se i branchen, det er, at
jeg ved ikke, om det er den der, de få amerikanske elektrikere, vi har tilbage i Danmark, som stadig tror, at Vargo det bare er 24 volt og kan trække 1 ampere, og så smelter det hele. For jeg synes, når man sådan kigger udlandsset, specielt USA, så er de jo rigtig glade for deres twist, de der, jeg kan faktisk ikke wire nuts, lige præcis. Altså, de brænder jo for alt europæisk el, specielt Vargo, det må ikke finde. Altså, det er bare, det er helvede. Men jeg var meget chokeret over, at jeg for nylig så nogle danskere, som også sagde, at Vargo det er kun lavet til 24 volt. Hvad er sådan reelt testspænding, og hvor meget ampere kan de reelt trække? Testspænding, jeg kan simpelthen ikke huske, hvad de er testet til, men vi skal jo følge en produktstandard. Og den produktstandard, den tester vi jo som regel altid over, så vi er sikre på, at vi er der. Men på selve muffen, hvis man kigger på siden, så står der altid, hvad vi opfylder, både i forhold til IEC-standard og i forhold til UL-standard. Der står faktisk rigtig mange informationer på muffen. Der står blandt andet 300 volt. Ja. Så UL, kan du se, hvad der står der? Jeg har ikke mine briller på i dag. det er et godt spørgsmål. Jeg tror faktisk, det er 600 volt. 450 volt. Nå, 450 volt. Ja, okay. Jeg skulle til at sige, fordi hvis I siger, hvad vil det sige i forhold til en komfortinstallation, fordi at så er der jo 400 volt, og så er der nogen, der bliver bange derude. Ja, men vi skal også kigge på 400 volt. Er jo ikke noget problem ved et komfur. Det er jo ampererne, det er jo, du skal kigge på. Og der har du, jeg mener, det er 32 ampere, at 4 kvadraten, den er godkendt til. Ja, for hvor mange versioner er der? Der er en 4 kvadrat, og der er en 6 kvadrat, ja. Er der tænkt på at lave noget større? Måske. Ja. In development, maybe. Ja, måske. Ja. Glæder jeg. Men man kan sige, i forhold til det her med størrelse og sådan noget, så tit og ofte, når du er oppe i kabler af den størrelse, altså større end 6 kvadrat, så er det også, altså så er det heller ikke bare din normale dose og sådan nogle ting. Og så bliver det hurtigt også der, hvor man begynder at kigge hen imod, altså rækklemmer af en eller anden art. Altså noget fastmonteret på en anden måde, end man har med en samlemuffe, kan man sige, på grund af altså størrelsen på kablerne, og hvordan det er ligesom at arbejde med ledningerne, når de kommer op i en større størrelse. Så der er ligesom sådan en hårfin balance der også, i forhold til, hvad er det, der er af øvrigt installationsmateriale. Altså, fordi der skal vi jo også ligesom passe ind i det format, kan man sige, ikke? Jeg vil også sige, at det eneste tidspunkt, jeg reelt bruger 6'eren, altså jeg bruger den tit til midlertidigt at sætte på en stikledning eller et eller andet, hvis man nu slår noget fra, vil være sikker på, at du ikke rammer et eller andet. Ellers så jordklemme, hvis man skal sætte 2 6 kvadrat jord sammen. Ja, fordi du er ude i, at materialet, altså kablerne i sig selv, de har en hukommelse, så når du bøjer en ledning, så vil den egentlig gerne tilbage igen til der, hvor den var. Det siger jeg, fordi jeg har siddet som produktchef fra kabler, før jeg sidder her. Ja. Så når du bøjer en ledning, for eksempel, for at den skal ind i en klemme eller ind i en muffe, så vil den gerne tilbage igen, der hvor den kommer fra. Og hvad mener du med det i forhold til muffe? Jamen, det giver jo en stress i muffen, og hvis du så har flere, jo større de er, jo større kraft er der på, at den gerne vil tilbage igen. Ja, så den begynder at vride materialet. Ja, så der skal man også tænke på, hvor stor er de kabel i forhold til, hvor stor er muffen, jeg skal. Og det er så der, som Jakob siger, så er det, vi begynder at snakke om, skal vi over i en rækkeklemme i stedet for. Ja, så kan man sige, sådan helt lavpraktisk betyder det jo så større fjeder, og flere kræfter skal der til for at åbne, hvis du har for eksempel sådan en vippepæl. Jamen, og på et tidspunkt, så er der sådan et helt fysisk skel, hvor så kan du ikke, eller også så er det ikke så nemt at betjene og lækkert og sådan noget. Fordi altså, det hele, det er jo sådan et samlet indtryk af sådan et produkt, ikke? Ja, og det er jo, hvis du skal jo større en fjeder, jo større kraft, så betyder det også, at du skal have en længere vippearm for ligesom at have den her vippestangseffekt, og så bliver det igen større og større og større. Og så kommer vi også bare ud i et sted, hvor det er jo ikke noget, der er behov for. Altså, det er jo ikke det. Nej, vi skal også kigge på behovet. Præcis, igen også i forhold til, hvad man bruger i andre lande og sådan noget. Ja. Hvad er den mest typiske fejl, for især når folk bruger jeres produkter? Ja, hvis vi kigger på samlemufferne, så er de typiske fejl, det er, at man ikke får afisoleret nok. Og det betyder, når du så skubber ledningen ind i muffen og lukker vippearmen, så går fjederen ned på isoleringen i stedet for. Der har vi altså set, at det giver noget varme, det giver nogle gnister, fordi den lige har måske en lille smule fat, og så smelter den.
Det er ligesom, når du ikke spænder en tavle ordentligt. Eller spænder på isoleringen på en tavle. Det er samme effekt. Ja, lige præcis. Og der er det jo simpelthen så vigtigt, at man lige vender muffen om for at kigge, for den er jo gennemsigtig fra bunden af, og så skal man lige se, har jeg kobber på begge sider af min forbindelse. Jeg skulle til at sige, fordi når man skal kigge en muff, det I gerne vil have, det er, at der skal være kobber på, så den rammer bagenden, og der stadig er kobber under den. Ja, så der ligesom og det er meget tydeligt, når du smider et stykke kobberledning i, at du har kobber på den ene side og kobber på den anden side. Jeg havde sådan en lille traume, som stadig sidder med den dag i dag. Jeg har lavet som andenårslærling og tredjeårslærling, der lavet en Vargo-samling, og 3 uger senere kom jeg ud og skulle skille den ad, for det havde været midlertidigt, og der var den nemlig blevet varm. Og det traumatiserer mig så meget, at jeg altid, hver eneste muff, jeg laver, lige dobbelttjekker, sidder den korrekt og monterer den. Og så når jeg sidder og ser 10'er-muffen, så driller det lidt mit hoved, at man ikke lige kan dobbelttjekke, at den faktisk sidder korrekt. Nej. Men jeg vil sige, ligesom vi havde de andre informationer på samme muffen, så står der jo faktisk også, hvis man kigger på siden af afisoleringslængden, der er ligesom sådan en lille, sådan nogle pile med et tal imellem, og det er antal millimeter, man skal afisolere sin ledning. Og hvis man nu laver mange samlinger, jamen, så bruger man typisk en eller anden form for afisoleringsværktøj, og mange af de her, blandt andet nogle af dem, vi selv har også, jamen, dem kan du indstille på millimeter. Og så er det, dels er det hurtigere, men så er du også sikker på, at du får det rigtige resultat hver gang. Og så kan man sige, så ved du med stensikkerhed, at du har gjort det, som du skulle. Ja, så stregen på siden, den er 1 til 1, så du kan egentlig bare sætte din ledning hen og så sige, det er der. Jeg skulle sige, det er jo så brugervenligt, som det overhovedet kan blive, i hvert fald for de få danskere, der ikke har prøvet at bruge jeres muffer endnu. En anden fejl, vi ser, det er, at der er mange, der putter flere ledere ind under samme fjeder, altså ind under samme vippearm. Og det er altså no-go. Og grunden til det er, at fjederen er produceret til, eller designet til, at give det korrekte pres på én leder, på én rund leder. Så hvis det er, at du putter 2 ledere ind, så giver den ikke det der pres, som den skal. Hvor langt går det ned i kvadratet? Det står også sikkert også på siden. Ja, det står også på siden, at det er 0,05, tror jeg det er, faktisk. 0,2 kvadrat. 0,2 kvadrat. Okay, så det er den. Altså, det er jo egentlig lidt det samme princip, som man har, hvis man har brugt en, normal skrue sammen muff. Altså, man kan jo godt se det også lidt det her princip, hvis det er, man har 2 i, eller 2 forskellige størrelser, jamen, så vil de ikke være nødvendigvis spændt lige godt på begge. Og man kan sige, putter man 2 i en af vores, under en af vores fjeder her, jamen så opnår man lidt det samme resultat på den dårlige måde, fordi det ikke er designet til det. Så det skal man selvfølgelig lade være med. Og jeg vil sige, noget jeg ikke rigtig har vidst var en ting før skræmmende nyligt, det var de her tavledinskindklemmer, I har, eller de her holdere. Ja. Og de fungerer jo faktisk egentlig skidesmart, når du har en vis mængde, altså, og den fås både til vipperen og til skærmuffen, og den klæder du simpelthen bare ind på din skin. Skal jeg lige samle den op, jeg smed på gulvet før, til vores 10'er muffe her. Den er så smart, at hvis du har flere ledere, du skal samle, så har vi en holder til 10'eren i forskellige farver, men du har, så du kan sætte dem sammen. Så når du har den på din skinne, så sidder det. Du kan have den gule-grønne til at sidde der, så hvis du har... Ja, så hedder det et sæt med 3 10'er-muffer. Som har ligesom en plint til at samle dine, hvis du har flere ledere, der skal have den samme potentiale eller et eller andet. Så det har man mulighed for med den nye 10'er-muff. Ja, så man kan sige, at det bliver super pladseffektivt, fordi det bliver jo ikke hen af din skinne, men det bliver jo egentlig lodret lidt som ens gruppeafbryder, eller hvad man nu ellers har af din skinkomponenter i sin tavle, ikke? En af de ting, Vargo også laver, det er den her gelbox, og jeg synes egentlig, at tanken bag den virker ret smart, men ude i virkeligheden, vi har jo de her regler med dobbeltisolering i forhold til, hvordan fungerer gelboxen rent praktisk der? Er det tiltænkt, der skal sidde 2 muffer i samme gelbox? Du kan få flere forskellige de her gelboxe med, der afhængig af, hvad der skal være i. Der er forskellige størrelser. Så der skal man lige ind og kigge på, hvad er det egentlig, jeg har behov for, og hvad har jeg af gelbox? Der har vi en decideret oversigt over, hvad passer ind i hver gelbox. Men ja, den er ikke dobbelt isoleret i sig selv, og derfor må den ikke stå alene. Den skal ind i en godkendt dobbelt isoleret sammendåse. Men det, som jeg tænker, den er virkelig god til, det er, når du har ude at fejlfinde på udendørslys i, lad os sige, en boligforening, hvor de har de her pullertlamper, der står rundt omkring. Der må den jo gerne komme ind i pullertlampen. Ind i dåsen, ja. Ind i selve pullertlampen, som er dobbelt isoleret.
den er jo godkendt som dobbeltisolering i sig selv, så der må den jo gerne komme ind sammen med de andre samlinger inde i lampen og ligge. Og det er egentlig der, vi har set, at den har haft en ret god effekt. Ja, er det fordi i udlandet er der nogle andre regler med dobbeltisolering, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg ved ikke, om der er ude i Østen, eller hvor, men det er jo igen i forhold til noget IEC-standarder. Og det er også genialt med pullerter i forhold til, at du altid har myreproblemer. Så hvis du bare lægger samlingene ind i en gelbox, ind i pullerten. De fleste, der bare har arbejdet lidt med el- og udendørsinstallationer, kan der nok også genkende til, at selvom man har puttet tingene i en dåse, som måske var IP 65, eller hvad det nu kunne være, har også oplevet, at der også kommer vand deri, altså, som kan give store nok problemer. Altså, fordi kan det komme ind, så kan det typisk aldrig komme ud, og så kan man sige, så synes jeg egentlig også, den har sin berettigelse i en dåse. Altså, det er klart, de fylder noget mere, end hvis du bare havde samlingen i en samle... Ja, det er en AP10, man skal bruge for ligesom at lægge for din AP9, og så begyndt. Den er jo lidt aflang. Det er nok en 10, man skal op i før... Jamen igen, kig på, hvad man har plads, hvad du har af andre kabler, hvor mange kabler har du, der går ind i, og så det er jo op til, hvad man føler, man har plads til. Så det er jo helt op til installationen i sig selv. Men det er jo lige præcis, som du siger, det handler jo om den her varme udvikling, du har. Når du har en forbindelse af en eller anden art, og du har et forbrug på et kabel, jamen så har du også en varmeudvikling. Og hvis du har omgivelsestemperaturer, der også er skiftende, så har du en kondensudvikling. Og hvis det ikke kan komme ud af en dåse, jamen, så kommer der udfordringer. Så kommer problemerne. Ja. For lige at skifte lidt væk fra de klassiske muffer, så hen til jeres nye krømpemuffe. Fordi her i 2023, så lancerede I den helt nye Pushwire Inline, som den sådan helt korrekt hedder ifølge Google. Det håber jeg også er korrekt. Ja. Og det er en muff, jeg ikke har brugt overhovedet før sidste år. Og nu bruger jeg ikke andet, når jeg krymper. Fordi det er nemlig den her krømpemuffe, og jeg ser rigtig mange siger, at jeg må ikke bruge den, når jeg krymper. Og I har været ude og lave en video, hvor I forklarede, at det må man godt. Mm-hmm. Og så lavede I så også en video, hvor I forklarede, at der er den her med vippefunktionen, hvor man ikke må bruge den. Ja. Hvis vi bare lige skal skære det helt ud i pap, hvornår må man så bruge den her krømpemuff? Hvad er dens formål? Hvad er den designet til? Den er jo designet til lige præcis som en erstatning til din presmuff. Og afhængig af, hvad for en installation du har, hvor du skal lave din samling, så er der jo noget teknisk i det her med, hvad for noget krømp du bruger, og hvor meget krømp du bruger. Fordi indendørs, så behøver du jo ikke krømp om hver enkelt leder. Der må du gerne bare sætte krømp ud over det hele, og så er det fint. Men hvis du skal have den udenfor og have den ud i jord, så skal du have godkendt krømp til jord om hver enkelt leder, altså om hver enkelt muffe, og så skal du have det ud over hele kablet og ud over hele din samling bagefter. Og det skal man, fordi at kabler i jorden er ikke vandtæt. Kabler er ikke vandtæt. Vand, det kan trænge ind igennem kappen, og så kan det løbe inden sammen med dine ledere. Og hvis det er, at du ikke har lavet din krømp om hver enkelt leder, så løber det hen i din samling, og så skaber det en kortslutning. Så derfor skal det selvfølgelig være med lin, når det er udendørs. Og det var der, man siger, at godkendt krømp til jord, og det er jo som regel med lin. Og jeg vil gerne lige kigge alle, der ser med direkte ind i sjælen, bare for at sige, jeg havde ret. Man må godt bruge Pushwire Inline-muffen, som er den her aflang gennemsigtige uden vippe. Det er skærmuffen, hvor du gerne bruge til krømp, uden at du skal have et ekstra lag isolering over, eller ekstra lag krømp over hver enkelt samling indendørs. Men udendørs, så skal du så have ekstra lag. Ja, præcis. I told you so. Nej. Og der er modsat den vippe-modellen. Den er ikke godkendt til det, og det er fordi, at man siger, at den kan demonteres. Og jeg ved godt, den bliver jo ikke demonteret, når den er blevet krympet ind. Men man siger, at fordi den kan... Så fordi du kan åbne armen og lige hive den ud? Ja. Det er nemt at gøre, når krympen er over. Ja. Men jeg tror, at man skal betragte det som til to, hver sit formål, ikke? Altså, hvor man har den der med liveren, det kan måske være meget fedt, hvis du arbejder i en tavle, for eksempel. Jeg tror, alle elektrikere, der skulle skifte en eksisterende tavle til en ny, og skulle forlænge nogle eksisterende kabler, jamen, i en tavle vil den være helt fin. Altså, der kan det godt nogle gange være lidt træls, hvis for eksempel, hvis du har 221'eren, altså den med Tormuffen, stand 3. Ja, præcis. Eller skærmufferne for den sags skyld, at tingene kommer ind fra samme side.
Altså hvis du bare skal gøre noget længere i en tavle, jamen, så er det oplagt, at kan man sige, de kommer ind fra hver sin side. Og til sådan et formål er det jo lynhurtigt, og også i forhold til, hvis du skal lave noget fejlfinding eller et eller andet. Hvis du har rigtig mange kabler eller ledninger, du skal forlænge i en tavle, jamen, så er der også større risiko for fejl, og så kan man sige, så er det måske meget fedt, at du har mulighed for at kunne gå ind efterfølgende, tage det fra hinanden, få flere ledninger til med en af de andre muffer, eller rette op på den fejl, du eventuelt måtte have lavet. Og der kan man sige, der har du ikke helt samme risikofaktor, hvis du skal rette op på nogen, der har boret ind i et kabel i en væg, for eksempel. Den her krømpemuffe, som hedder Push Wire Inline, som er til krømpen, kan man montere den forkert? Intet er umuligt, kan man sige. men man skal jo kigge på, at klasse 5 leder, altså blød leder, det kan den ikke. Du kan ikke presse det ind i, men du kan sætte en tylle på, og så kan du presse det ind i. Så den er godkendt til blød leder med tylle? Yes. Og det svar, jeg faktisk håbede, I ville komme frem til, det er, at den er lidt følsom over for varme, i forhold til, når du krømper, så står du tit med en flamme. Selvfølgelig skal man ikke stå og varme samme sted, og det er jo lige meget om, hvad du har, fordi så brænder du din krømp også. Du skal jo fordele din varme så godt som muligt, og det er det samme her. Du ikke stå og varme for meget på samme sted. Altså det er ikke noget, man reelt skal tænke på, for jeg har jo stået, når jeg tænker krømp sådan, nu har jeg jo den her vakuum ind under, så derfor har jeg prøvet at gøre det lidt, men det er måske ikke noget, man skal tænke over andet end lade være med at brænde krømpen som altid. Det handler om at fordele varmen. Ja, så er det jo godkendt, ligesom alt muligt andet plastik, der skal bruges til elektrisk formål. Altså det er jo godkendt til at kunne tåle en eller anden vis varmepåvirkning. For man kan sige, når der kommer belastning altså elektrisk belastning på ledningerne, jamen, så bliver tingene varmere, og derfor er plastikken ligesom af en type, som kan tåle det. Og det betyder selvfølgelig ikke, at man skal stå og brænde med sin gasbrænder direkte på den, fordi så kan det ikke. Men jeg vil ikke være nervøs for det, når jeg stod med noget krømp udover. Nej, okay. Jamen, det er jeg glad for. Altså som udgangspunkt kan installationskablerne jo nu om dagen i hvert fald tåle 90 grader, og det skal den her plastik jo så også kunne efterleve. Jamen, det er jeg glad for. Jeg ved ikke, hvem der er den sociale medieansvarlige. Jeg kigger lige til venstre på en mand, der har taget en masse billeder også i dag. For der fik jeg nemlig engang en tekst, hvor der stod, at man skulle passe på med en gasbrænder. Jamen det skal man også. Selvfølgelig skal man det, fordi en gasbrænder... Men ikke mere end normalt? Nej, men jeg vil til enhver tid anbefale en varmeblæser. Ja. Fordi at gasbrænderen, den er meget hård, og lige pludselig så er det altså for varmt. Den er lidt nemmere og lidt hurtigere at fange, hvis du bruger en varmeblæser. Ja, det er meget svært at overvarme generelt med en varmeblæser. Ja, præcis. Ja, så går det faktisk også rimelig hurtigt. Altså, hvis ikke du skal forlænge en 240 kvadrat, så er en elektrisk varmeblæser, altså en af dem på ledning i hvert fald. Jeg bruger en på batteri, altså den fungerer generelt. Ja, men altså, de fungerer altså ganske udmærket. Jeg synes da i hvert fald, jeg havde gode erfaringer dengang, jeg selv gjorde den slags med en elektrisk. Så det kan anbefales herfra i hvert fald. Så kommer vi til det sidste spørgsmål inden for muffekategorien, før vi hopper lidt dybere ud eller ind i Vago. Kommer der til at blive lavet nogle Vago-muffer, der er godkendt til brandinstallationer i forhold til, der skal du bruge de her keramikmuffer, de hvide med de der ligekæver? Lige nu er der ikke planer om det. Og det handler om, at den temperatur, som sådan en installation skal overholde, der har vi ikke lige man skal sige, plastikarten til, der kan det her. Og så skal vi over i det her gode gammeldags keramik, og det er ikke den vej, vi har tænkt at gå. Er det Danmark igen, der er lidt overregler? Eller Nej, det er det samme i Tyskland for eksempel. Så det er ikke noget, man... Det har været op at vende i produktionen, altså i vores produktchef-gruppe. Det er ikke noget, man lige tænker, at det er den vej, vi skal lige nu i hvert fald. Nej. Jeg tror også, det handler meget om, at kan man sige, vores produktionsapparat generelt er jo meget bygget op omkring, at det er jo plastikhuse til controller, og det er plastik på vores samlemuffer. Altså det er bygget op omkring nogle plaststøbemaskiner, og man har ligesom ikke dels erfaring, det kan man selvfølgelig få, men man har ligesom ikke på samme måde et setup, hvis vi skal over og lave noget, der hedder porcelæn, for eksempel. Og så skal der alligevel noget størrelse til på et eller andet marked, for at man vurderer, at det er en god forretning. Altså, så i sidste ende er det jo det kommer ned til. Men det, som standarden siger, det er jo, at din installation eller din forbindelse skal opretholdes i en given tid. Den må ikke slippe forbindelsen. Så rent elektrisk, fordi kablerne,
du bruger til brændestillinger, det brænder pis godt. Det brænder helt vildt godt. Ja. Men selve forbindelsen i sig selv skal bibeholdes i en given tid, som er givet ud fra en bygherre, der siger, at det skal være sådan og sådan, og det skal holde så lang tid, fordi bygningen er så stor, og folk skal kunne nå at komme ud og kunne se, at der stadigvæk er lys. Det er det, vi har brandrådgiver til. Ja, lige præcis. Og vurdere de her ting, ikke? Men så jeg tænker ikke, det er helt umuligt at lave en muffe på et tidspunkt, som holder den forbindelse, fordi når jeg har set nogle af de her muffer, der er blevet monteret forkert, og jeg får dem ind og får dem skilt ad, så ser jeg faktisk, at forbindelsen har været bibeholdt under hele processen. Så når jeg tager ledningen ud, så er der klar kobber. Fuldstændig klart blank kobber, lige præcis der, hvor muffen den har, eller selve fjederen har siddet på. Så jeg tænker ikke, det er helt umuligt på et tidspunkt, fordi man er i princippet ligeglad med, om selve huset til muffen, den brænder væk. Det handler om forbindelsen bibeholdes i den given tid. Det vil også sige, når jeg har set nogle af de der, altså igen, det må rigtig se en smeltevargo, det er amerikanerne, fordi at de skal bare, altså det er som om, det er en nyhed hver gang, så det skal alle vide, at det er sket. Der er det jo ikke, altså plastikken smeltet, men forbindelsen sidder stadig sammen. Altså, du kan jo stadig se ledningen, de sidder stadig alle sammen. Det er bare selve huset rundt om. Ja. Og så er der bare sådan helt alt andet brændt væk, fordi at det ikke er på grund af vargoen, at der er sket noget. Men og det er jo også nogle af de tests, der bliver lavet, når vi har noget, i vores udvikling og kvalitetssikring af produkterne løbende, jamen så er det noget af det, der bliver testet også. Altså, hvordan bliver den her elektriske forbindelse ved med at være, selvom plastikhuset på en rækklemme eller en samlemuff, den er væk for længe siden. Så det er noget, der er fokus på, og det kan da godt ske på et tidspunkt, at man finder en gylden løsning. Den ligger i systemet. Jeg har selv lagt den ind i systemet, så jeg ved, den ligger der. Det er ikke lige noget, der lige kommer lige... Ikke lige nu i hvert fald. Det er ikke lige der, fokus ligger lige nu. Men jeg vil så også sige, at nu sidder jeg jo her og kigger på nogle ting, jeg har ingen idé, hvad er, som vi skal hoppe lidt ind i, fordi I laver jo faktisk andet end vargomuffer. Det er jo ikke bare muffer. Nu har vi allerede fået lidt i forhold til, der er noget... Hvad var det, du kaldte før til opmærk? Ja, det er vores helt almindelige opmærkningssystem til klemmerne, rækkeklemmerne, ja. Hvad hedder det, hvis man skal prøve at finde det? Ja, det var Vargo Marking System. Smart printer. Ja. Eller opmærkningsmateriel, tror jeg også, man kan være heldig at finde det på. Og det er så en af de ting, jeg laver. Sådan opmærkningsmateriale. Hvad laver Vargo helt konkret ud over muffer? For I har jo også noget værktøj, sådan lidt forskelligt. Ja, værktøj har jeg også ansvar for. Ja, men vi prøver på at tage de mest gængse værktøjer, som en elektriker bruger. Altså, du ved, skruetrækker i ligekæv, stjernekæv, torskæv. Vi har lige fået tænger, altså spidstænger, kabelknive. De er lige kommet faktisk på markedet her for, jeg tror det er 1,5-2 måneder siden. Og afsløringstænger af forskellige typer til at afsløre kabler med og så videre, prestænger og så videre. Så det er det, vi har af er der også kabelsaks? Kabelsaks også, ja. Ja, så kan man sige grundlæggende, så er det ligesom Vargo er delt ind i nogle divisioner, hvor de her divisioner ligesom har ansvar for forskellige typer af produkter. Og der er ligesom 7 divisioner, hvor den ene er en division, som sådan har til opgave at samle løsninger på tværs af de andre. Så det er ikke nødvendigvis hardwareprodukter, de laver nogle softwareprodukter, men ellers så er det ligesom delt ind i de her divisioner, hvor vi har noget automation, som er controller, noget der ligger her på bordet, som man kan se, hvis man kigger med på videoen. Så er der selvfølgelig interconnection-delen, som vi har snakket om med samlemuffer og rækklemmer og de her ting. Og så har vi vores pluggable Installation Technology, PIT, altså stikforbindelser, som er nogen måske kender. Hvis vi lige skal starte med den, hvor bruger man den? Man kan i bunden af grunden, så kan man sige... Det er sådan en lille forlængerledning til dem, der ikke kigger med. Ja, det er vores Vensta-system, som... Jeg kan tage den op her, så hvis man kigger med på videoen, så kan man jo se den. Men i hvert fald i Danmark, så har den været rigtig, rigtig meget brugt til lysinstallationer, hvor man egentlig har daily. Så kan man køre sin lysinstallation ud. Har man et nedsænket loft med 60-60 armatur i, jamen så ved man måske, okay, der er 3-4 plader imellem, og så er der en fordelingsblok, og så kan du egentlig køre videre med et system med færdigkonfektionerede kabler med stik på, hvor at... Er der kan man så sige, sådan nogle T-kryds og sådan noget, man kan få? Ja, jeg sidder faktisk med et her i hånden, hvor så kan du få de her H-blokke, som er sådan nogle... ligesom en samledåse faktisk, hvor du har nogle afgreninger på, og dem kan du få i forskellige størrelser, så hvis du vil grene ud til flere, jamen så kan du få
en håndfuld forskellige afgreninger på de her, ikke? Og i bund og grund, så kan du bruge det til rigtig meget forskelligt. I Danmark har der været rigtig meget brugt til belysning med DALI, som er det blå, kan man sige. Men det findes i alle mulige farver, og det findes i alle mulige faconer, kan man sige, alt efter formål. Og størrelse af stikkene er også forskellige. Du kan få dem i runde, og det er lidt afhængigt af, hvad du har af plads, og hvad du har at gøre med. Endnu en ting, jeg overhovedet ikke vidste, de lavede for resten. Det har jeg aldrig set det. Altså, jeg tror, rigtig mange, der har lavet lidt større byggerier, det er mest udbredt på de lidt større byggerier, hvor man ligesom kan få nogle store driftsfordele i det her med at spare noget tid. Fordi du kan virkelig spare meget tid ved at gøre de her ting, og få, i stedet for, lad os sige, et tænkt scenarie, du har et kontor med de her 60 armaturer her, jamen så skal du hver gang, du skal tilslutte din lampe, så skal du enten have en dåse eller et lampeudtag, alt efter hvordan man lige gør det. Men det betyder jo egentlig bare, at så skal du så bøjle dit kabel op, eller rør, eller hvad du nu bruger, ind i en dåse, skrue dåsen op, 2 skruer, afisolere kabel ind, afisolere kabel ned til din lampe, eller hvad det nu måtte være, og måske videre med et kabel. Som minimum 3 kabler, så skal du afisolere en yderkap, du skal afisolere inderleder, samlemuffer, og så videre. For den er ligesom bare lavet til, at du har en forsyning, og så klikker du den der i forsyningen, og så bang, så klikker du bare det hele derud af. Klik, klik, klik. Du laver din grundinstallation, hvis vi skal forestille, at du har en kabelbak, der kører igennem hele kontorets længde. Der laver du din grundinstallation med dine dåser, og der sidder nogle dåser sådan løbet derhen af. Og fra den her dåse, så kører det ud til en H-blok, eller en hvilken som helst anden blok, som du så, når du er klar til at sætte armaturen til, så begynder du bare at køre stik på. Altså, det skal bare klik, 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 næste, videre. Og det er jo der, pengene de ligger i byggeriet i dag. Det er jo hurtigere. Det er jo mandetiden, der koster penge i dag. Det er jo ikke materialerne. Så jo hurtigere vi kan lave en installation færdig, jo flere penge er der i installatørens lommer. Ja, og så er der også noget med det her med at fejlfinde. Altså, du kan sætte det her sammen på en måde. Ja, præcis. Du kan sætte det her sammen på en måde, og du kan ikke sætte det sammen på en forkert måde. Altså, de her pinde, de er ligesom lavet på en måde, så du kun kan sætte det sammen på en måde. Det vil sige, du kan ikke lave en monteringsfejl, hvis du arbejder med Vinsta. Så en ting er den tid, du sparer på, når du skruer det op. Men jeg tror også, de fleste elektrikere har oplevet, at så har man samlet et eller andet anlæg, og så skal man sætte x antal timer af til at måske lige fejlfinde på at få alting til at spille 110%. Og den her risiko for at fejlmontere noget, den har du så godt som elimineret, hvis du kører med sådan et stikforbindelsessystem som Vinsta. Ja, så der er mindre tid efterfølgende på at fejlfinde. Ja, og så er der jo også et bæredygtighedsaspekt i det, fordi man kan sige, du har jo lavet en installation, som er super, super fleksibel, så hvis du skal ud og lave nogle ændringer efterfølgende, skal der lige en skillevæg op, eller skal du have et armatur mere, skal du have et mindre, jamen, så behøver du ikke, kan man sige, gå ud og fjerne noget installation. Altså det, man normalt havde gjort, hvis det var traditionel installation, jamen, så havde du skulle skrotte nogle kabler helt, trække nogle nye om. Jamen her, så kunne du egentlig bare klikke det fra hinanden og klikke det sammen igen, og så kunne du i øvrigt genbruge de kabler. Altså, det er jo nogle færdige længder og nogle blokke, og det kunne du genbruge på dit næste projekt, hvis det var det. Det sidste, jeg vil lige spørge, inden vi hopper videre fra den, hvad er det, den hedder den her, og hvor mange ampere er den egentlig godkendt til? Altså er det 2,5 vores stikforbindelsessystem som en helhed hedder Vinsta. Og så er der forskellige udgaver af det. Det her, det hedder MIDI, og det er det sådan mest brugte. Og så er der Vargo Vinsta. Vargo Vinsta. Nogle gange er der også folk derude, der kan bare kalde det Vargo-stik eller Vinsta-stik. Men det er jo, vi er producenten, så Vargo, og serien hedder Vinsta. Det er et registreret varemærke i sig selv. Præcis. Og man kan sige, de findes i forskellige størrelser, og hvad hedder det? Det her det er MIDI, som er den mest brugte, så er der en Mini, og så er der en Maxi, og så er der også en rund version, der hedder RD. Og de forskellige kan trække forskellige, strømme. Jeg mener, at det kan køre 20 eller 25 ampere. Jeg ved faktisk ikke lige helt i hovedet, men det er noget af den stil på MIDI-serien. Og når du er oppe i Maxi, så kan du selvfølgelig tage noget mere, og Mini kan selvfølgelig tage lidt mindre. Og så, så er der jo faktisk en lille nyhed, jeg tror godt, vi kan få lov at løfte sløret for her. Det er jo egentlig, at når man bruger en fjeder, ligesom man har den her, vi snakkede om før, man må krympe i en væg, jamen så har man egentlig en vedligeholdelsesfri samling. Og det vil sige,
at man jo egentlig betragter den som værende ikke en skjult samling. Derfor må man krympe den. Den betragtes som en forlængelse af et kabel, hvis man bruger Ja, så du snakker om inline push. Yes, det gør jeg. Fordi det er jo eksemplet, kan vi egentlig bruge en til en på vores Vinsta, fordi at det er den samme teknologi, der bliver brugt. Det er den samme fjederteknologi, den samme vedligeholdelsesfri teknologi, og det betyder egentlig, at de her samlinger, når du har sådan en Vinsta-blok, som den, jeg sidder med i hånden her, som man kigger med i videoen, jamen, den må man faktisk godt lægge ind i en væg. Og så er det ikke en skjult samling. Altså, det er ikke en ulovlig samling, sådan en her i en væg. Nej, og det er lidt en bombe i den danske elbranche, men det er faktisk rigtigt nok. Så det vil sige, man kan lægge sådan en her ind bag sin stikkontakt, eller i sin væg, over sit loft, hvad det nu måtte være, og så er den egentlig vedligeholdelsesfri, og derfor lever op til standardens krav for sådan nogle forbindelser. Så det vil sige, det her, det må man faktisk godt have i sin væg. Og det kan give nogle helt vilde fordele, hvis man begynder at ligesom udfolde det i sin byggeriproces, og ikke kun, nu har vi snakket om den her daily version, den blå version, men man kunne også snakke om, til ventilationsformål, eller stikkontakter i kanaler og alle sådan nogle ting. Ja, selvfølgelig, ja. Hvor man i øvrigt, altså vi har en masse forskellige partnere, som laver produkter, som passer med Vinsta. Det kunne være stikkontakter til en kanal. Ja, der er leverandører, man kan få sådan noget, hvor det hele bare klikker sammen. Præcis, hvor det er en integreret del af de produkter fra andre leverandører. Altså lidt ligesom, at man har lavet noget samarbejde med ABB om en holder. Jamen, så er der også andre, der har lavet produkter, som passer med Vinsta. Ja, den holder, du snakker om, det er, at man kan få sådan en ABB AP9-dåse, hvor du nu kan klikke sådan en Vargo-indsats ind, som er lavet til Vargo'er. Ja, vi skal lige en Vargo-indsats, det må vi egentlig ikke kalde det, for det er ikke os, der laver den. Det er ABB, der laver den i samarbejde med os, så den kun passer til 221, den med vibarmene, i 4 kvadrat. Men hvis jeg må slå en lille sidste krølle på det her med de her samlinger, jamen, så betyder det jo egentlig bare, at der kommer flere og flere af de her partnere på, og egentlig så kommer de jo også nu med nogle produkter, blandt andet forfradåser, hvor der er de her stik på, så man egentlig kan lave en installation fuldstændig nærmest uden at skulle afisolere et kabel i sidste ende. Det er jo sindssygt effektivt. Altså, du skal bare koble forsyningen på, og så er det bare klik med stikkontakter, og det er hele. Præcis. Og det er jo ikke for at tage arbejdet ud af hænderne på elektrikeren, men nogle af de her processer, hvor vi har rigtig mange repetitive ting i vores arbejde, blandt andet afisolere kabler, montere 500 lamper. Der kan vi virkelig hente noget og få nogle stordriftsfordele af de her ting, og man kan sige, det er nok ikke det i en elektrikers hverdag, som de går og synes er mest spændende. Så det her med at eliminere nogle af de her, undskyld udtrykket, men lidt lavpraktiske ting i det, det gør dels, at tingene går hurtigere, vi kan gøre det billigere, vi kan spare nogle penge, og udover det, jamen, så er der også noget med, at vi som branche kommer til at mangle nogle hænder, og kan vi gøre nogle ting på en smartere måde, jamen, så kan det være, at vi ikke kommer til at mangle helt så mange hænder, men vi optimerer tiden, vi bruger på at lave tingene på en lidt smartere måde, og så vinder det på den måde. Lærlingene, de sparer noget tid nu. Det er alle lærlingopgaven, der rører her simpelthen. Præcis. Ja. Nå, men det er så en af jeres produkter. Ja. Så jeg har Vargo-serien, som er eller jeg har Muffe-serien, så har jeg de her samlinger... Stikforbindelser. Yes. Og så har jeg også de her kasser, de her tavleting. Hvad Præcis. Er det for nogle tavleting? Ja, som jeg nævnte før, så har vi jo flere divisioner, og noget af det er blandt andet DIN-skin-materiel, såsom automationsprodukter, controllere. Og hvad betyder det? Altså, hvad er det? Det betyder alt jo, når jeg hører det ord. Ja, altså det kan være... Ja, grundlæggende så har Vargo, selvom der ikke er så mange, der ved det, så har vi faktisk 50 år, det havde vi sidste år, 50 års erfaring med automation. Og når vi siger automation, jamen, så er det egentlig grundlæggende været baseret på PLC'er, altså controller til at styre egentlig hvad som helst. Industriapplikationer, bygningsautomation, you name it. Det er egentlig dig selv, der definerer det formål. Men der har vi en hel masse forskellige produkter, og har 50 års erfaring på det område, og man kan sige, i Danmark har det ikke været det mest udbredte produkter, men det er faktisk ganske stort også i andre lande her i Europa. Og man kan sige, automation er en ting, så har vi vores øvrige ting, der ligesom også skal få tingene til at virke,
Hvis du har en PLC, jamen, så skal du også have en strømforsyning, og så er vi inde i en ny division, det der hedder interface. Det er strømforsyninger, relæer, alle mulige DC-DC-konverter. Så nogle ting, som egentlig skal få de forskellige ting til at kunne samles i sidste ende, så man, når man skal lave en løsning, jamen, så har man egentlig evnen til at kunne få det hele til at spille, så ikke at man skal købe en controller fra Vargo, og så skal man ud og finde ud af, hvem kan så levere en strømforsyning, så jeg rent faktisk kan... Altså, I sælger en hel pakkeløsning? Ja, det har vi i hvert fald mulighed for med de forskellige divisioner, vi har. Og så kan man sige, så er der også noget, der bliver lidt mere teknisk, hvor man er nede og kigge i printklemmer og sådan nogle løsninger, hvor det bliver lidt mere OEM, altså for eksempel på tilslutning på en lampe. Og sådan. Men er de produkter her, automationen, er det til det er jo industri, eller er der også til nogle sådan privat installation, smart home? Altså jeg kan godt forstå, at du spørger, fordi at der er rigtig mange, især her i Danmark, der hører ordet PLC, og så det ved jeg for eksempel ingenting om. Præcis. Og så tænker de, det er noget, for det første er det noget, der handler om industri, tænker man, og så er det også noget, måske lidt gammeldags, dinosauragtig teknologi. Og man kan sige, at det er rigtigt, at det ligesom er udspringer af industrien, og i øvrigt er godkendt efter alle industriens standarder. Så på den måde meget afprøvet teknologi. Men det er jo noget, som vi startede med det for 50 år siden. Teknologien er egentlig ældre end det, og man kan sige, at det har udviklet sig sindssygt meget siden. Så jeg tror, man skal være lidt varsom med måske bare at sige, det er PLC, og så er det industri, og så er det noget gammelt noget. Det er ikke helt sandheden, fordi produkterne har udviklet sig sindssygt meget, ligesom vores øvrige teknologi. Men er det noget, man kan bruge til sådan at koble op et smart home? Altså, hvad er det, den gør? Altså, er det sådan noget, hvor du kan have svagstrømstryk, og så kan den snakke med PLC'en? Ja, altså, der hvor vi er i dag, det er jo faktisk der, hvor det her bliver i lige så høj grad brugt til at lave bygningsautomatik med. Altså, så i dag, så tror jeg, at man skal se en PLC egentlig mere som sådan en universal controller. Altså sådan rent styringsmæssigt, så er det jo, du har nogle input, det kunne være nogle tryk fra nogle, tryk til noget lys, og du har en eller anden controller, som skal udføre en opgave, det kunne være at tænde lyset. Altså nogle inputs og nogle outputs, egentlig det, som en PLC er bygget op til, og så er det jo faktisk lige meget, om du bruger det i et privat hjem, du bruger det til at lave noget samlebånd på en fabrik, eller om du bruger det til at lave noget bygningsautomatik. Og man kan sige, i takt med, som vi sådan alle sammen godt måske ved lidt efterhånden, at alt, der hedder smart og smart styring, vinder mere og mere indpas i grundlæggende, men også hjemme i det private hjem, så bliver det også mere og mere relevant. Og man kan sige, så kan det godt være, at det udsprang af industrien, men det har virkelig udviklet sig rigtig, rigtig meget. Og det har vores produkter også. Hvordan er det kompatibelt? Kan man koble det op på KNX og andre løsninger? Eller? Ja, altså det man skal se vores løsninger som, det er jo for eksempel, altså måske i modsætning til KNX, jamen så er det egentlig noget, hvor vi har haft fokus på at være en form for samlende kraft i alle de her forskellige protokoller. Det vil sige, at vi kan snakke daily med vores controller, vi kan snakke KNX, og vi kan snakke Enocean, hvis man kender det med trådløst tryk. Vi kan kommunikere videre til andre anlæg via sådan nogle åbne protokoller, og egentlig samle alle de forskellige løsninger i en, og egentlig prøve at ramme det, som jeg synes, man ser ude i markedet i dag, med at man gik fra at sige, okay, hvis man havde et anlæg, der skulle styre lys, jamen så styrede det lys, og så snakkede det måske ikke sammen med ventilationen. Men med det her, så kan man egentlig samle alle elementerne, hive det ind i en controller, og så binde alting sammen til et anlæg. Og hvis man sådan kender bygningsreglementet lidt, jamen så er det jo faktisk det, som er noget af definitionen, når man kigger i paragraf 295 for bygningsautomatik. At man skal kunne samle tingene i et centralt anlæg. Prøv at læse den her op, fordi nu sidder vi jo med sådan en... hvad er det for nogle... Hvad er det, vi sidder med her? Nu bliver det lidt svært for dem, der ikke ser med i videoen, men der er jo sådan en controller herovre, kan jeg se. Ja. Og der er nogle internetstik, som man kan koble den på, og noget gammelt skærmstik. Ja, det er, sådan en CL-port. De findes i nogle forskellige layout, men grundlæggende så har vi 2 forskellige sådan controller-serier. Vi har dem her, hvor det er sådan modulært opbygget,
Og så har vi også noget af det lidt nyere, som er det, der hedder Compact Controller. Og jeg tænker, vi lige kan komme tilbage til den her, men nu sidder du med vores, kan man sige, lidt mere klassiske, modulært opbyggede PLC'er. Ja, for der er jo 800 indgange på den her nærmest. Er det det, du mener med, at den kan snakke forskellige sprog? Præcis. Altså, så har man ligesom, hvis man kigger med på videoen, så kan man se, så har man selve controlleren, som egentlig kun er det første. Og så har man mulighed for, derudaf på din skinne, at sætte IO-moduler, altså input-output-moduler, alt efter, hvad det er, man skal. Og lige på den her, der sidder faktisk et Connex-modul, det her med den sorte og den røde. De findes i et hav af forskellige udgaver, men her på den her sidder der et Connex-modul, der sidder et DALI-modul, og så til sidst sidder der sådan et NE-modul, hvor man ligesom stopper sit jeg skulle til at sige, hvordan klikker du bare den på hende? Hvordan snakker de sammen? Det klikker du simpelthen bare sammen. Altså det er lavet til, at du bare klikker det ned i. Klik, klik, klik. Og så sidder det sammen. Der sidder på siden, der sidder forbindelse imellem. Præcis, og så inde bagved, jeg kan jo sagtens bare tage en enkelt af her. Så du tager bare og klikker DALI på, skubber den sammen, så er du DALI integreret. Jeg har et stik på. Ja, altså grundlæggende, ja. Der er selvfølgelig en grænse for, hvor meget du kan blive ved at sætte på, og det handler også nogle gange om computerkraften i controlleren, men i princippet ja. Altså så kan du køre op til omtrent 7 meter på sådan en enkelt controller. 7 meter? Og så har vi jo forskellige former for kort, som kan passe på, og så kan du egentlig selv sammenstykke alt efter, hvad det er for en applikation, du har. Og så klikker du dem ellers derudad og slutter med et endekort. Og så har du egentlig fri leg, havde jeg nær sagt, til at bygge dit program. Og det er ikke så dinosauragtigt, PLC-agtigt, som mange måske tænker, når de hører ordet PLC, heller når vi kommer over i softwaren. Det er faktisk ret tilfredsstillende, når man har den her. Så kan du nærmest lige have sådan en ASMR. Den er lige blevet sat på din skin her, og så skal den bare lige klikkes ind sådan her. Yes. Og det vil sige, så har du egentlig tilføjet en... nu ved jeg ikke, hvad det var. Ja, nu er det bare en endemodstand, den der. Altså, det fortæller bare controlleren, at okay, nu har jeg ikke flere kort på. Altså, men så kan du egentlig bygge på med de kort, som du nu passer til din applikation, og så på den måde kan du samle et anlæg, og om du så styrer noget ventilation, om du har taget noget KNX ind, det kunne være et tænkt scenarie. Du kan godt lide designet på et KNX-tryk, for eksempel, eller en eller anden KNX-pir, eller hvad det kunne være. Men det er DALI belysning, og så skal du også lige bruge en Ocean trådlystryk, fordi at der er en eller anden glasvæg eller et eller andet, hvor du skal have kædet det på. Jamen, så kan du egentlig samle alle de forskellige protokoller et sted, hvor det hele bygger på åben software. Altså, vi har et programmeringsværktøj, der hedder Codesys, som er en åben platform, så det er ikke hardware bundet til vores. Nogen kan måske huske det famøse Home IHC. Du får det til at lyde, som om det er mange år siden, det forsvandt. Nej, men situationen var jo den, at så udgik det, og så kunne folk ikke få tingene mere. Og det er man ligesom ude over med det her, hvor det hele er bygget på åbne protokoller for det første, og det hele er bygget på også hardware-uafhængighed. Så man kan egentlig bruge det samme program til andre controllere, der kører med det her Codesys. Hvad hedder den controller derovre? Bare lige så folk ved, hvad hedder den? Den konkrete controller hedder en PFC 300, men det hedder PFC-controller. Ja, fordi så har jeg så... Nu er det bare nogle af de ting... Jeg kender jo natter til det her, skal jeg lige sige. Jeg ved, vi har en muffer. Og nu har jeg lært lidt mere. Den her, det er vigtigt. Den her, ja, lige præcis. Det er det elektrikere bruger derude. Ja. Det her, det er jo noget lidt mere sådan... Der ligner lidt mere sådan en gammel IOC-controller, sådan, med en hel masse indgang og afgang. Hvad sidder jeg med her? Men der sidder du egentlig med en af vores nyeste controller-produkter. Det, der hedder en Compact Controller. Og den her Compact Controller her, den findes i nogle forskellige udgaver. Egentlig grundlæggende indeni er det samme, som vi har på den anden. Den store forskel ligger egentlig i designet af det fysiske hus, altså plastikken. Den her, den passer i vores standard tavleafdækning, altså ligesom gruppeafbryder, så du kan sætte en afdækning ud over. Det kan du ikke med den her. Nå, ja, for pokker, den er jo højere. Yes, den kræver et styrefelt, eller at du har, der mange tavler, er det også muligt at sætte en din skinne længere inde, eller skubbe den længere ind, så du kan dække den helt. Det gør det ikke med den her. Og så ud over det, så har du ikke modulariteten i forhold til kortene, fordi du har et fast IO-layout. Altså det er ligesom prædefineret, hvad er det for nogle
muligheder, du har på den her. Og den, du sidder med der, det er den nyeste, som er en udgave med en daily-linje på. Nu skal vi hvad gør man egentlig med sådan en her? Altså, du sætter den så bare bag en... Altså, hvordan, når den ikke kan passe ind i din standard, din skin? Ja, man kan sige, hvis du er ude og lave en ny installation, så vil du typisk få din tavlebygger, eller hvis du selv designer tavler, så vil du lave et styrefelt. Og den store forskel på et styrefelt og et normalfelt, jamen det er egentlig, skal du bruge noget værktøj for at åbne den. Fordi den, kan man sige, den kommer ikke til at sidde bag en afdækning, så når du åbner lågen, så er den ikke dobbelt isoleret. Du skal bruge en skruetræk eller en eller anden form for værktøj for at åbne den, jamen så er det et styrefelt. Så behøver det ikke være dobbelt isoleret. Så er den dobbelt isoleret i form af, at du ikke kan åbne den yderste kapsling uden et stykke værktøj. Og så er det godkendt. Og så det vil du gøre, hvis du havde noget nyt, eller også vil du designe det, så du havde en tavle, hvor du kunne sætte den helt ind dybt. Og kan man sige, har du noget eksisterende tavle, jamen så vil man måske enten overveje at kigge over i Compact Controller, alt efter applikation. Det er jo altid et spørgsmål om, hvad er det, man skal styre og sådan nogle ting. Ellers om man så skulle få bygget tavlen en smule om, så det passer. Jeg vil også sige, nu har vi jo siddet her og snakket en del om Vargo. Vi er også hen mod slutningen af dagens episode. Jeg synes virkelig, der er et tema for Vargo, der hedder at gøre det hele nemmere. Mm. Altså mufferne, at gøre det for nemmere. Krympe mufferne, for at gøre det nemmere. Den her controller her, hvor du bare kan klikke det hele, bum, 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 klik, klik, klik. Altså det virker, og lyssystemet her, det hele virker bare til virkelig at være bygget op rundt om at optimere tiden for elektrikeren. Og der har jeg så spørgsmålet for at komme hen mod slutningen. Er der andre produkter, I gerne lige vil have nævnt i forhold til, hvad Vargo ellers laver? Eller har vi været sådan rimelig meget rundt om? Nej, jeg tror, vi har været rundt om sådan grundlæggende de fleste produkter. Men jeg tror, at vi vil da gerne slå et slag for, at vi sådan her i Vargo Danmark gør rigtig meget for at hjælpe derude. Så hvis det er, at man sidder med nogle projekter eller nogle applikationer, et eller andet, hvor man tænker, jeg kan ikke lige helt finde ud af, hvordan jeg skal finde en løsning her, så står vi på spring til at hjælpe. Altså, så man er meget velkommen til at tage fat i os. Og så kan vi, fordi vi jo selvfølgelig kender vores produkter lidt mere indgående, måske være med til at hjælpe med at finde en løsning. Og det er noget af det, vi gør ret meget ud af, at hjælpe med at sammensætte tingene, så man egentlig rammer den rigtige løsning hver gang, frem for at man kan sige, man går med det, man plejer, og så finder man måske en løsning, som passer 80%, så vil vi meget gerne være en sparringspartner i små som store projekter på at finde den rigtige løsning. Både selvfølgelig pris er en ting, men også sådan rent teknisk, alt efter formål. Og det er jo en af de ting, vi lægger stor vægt på, det er, at vi er her til at hjælpe, og vi vil rigtig gerne hjælpe vores kunder til at finde den rigtige løsning. Og det her med, at vi kan levere en færdig løsning til vores kunder, en færdig din skin med en controller, med rækkeklemmer, strømforsyning og hvad der nu ellers skal være på, med opmærkning på dine klemmer, så det passer, så vores kunde egentlig bare kan tage den her din skin og skrue den ind i sin tavle. Så er der faktisk en ting, vi har glemt, tror jeg. Et produkt, vi ikke har været omkring, som er helt nyt, og det er måske derfor, vi ikke lige har tænkt så meget over det. Det er Vargo Home Automation. Og det falder jo lidt i tråd med det her, vi har snakket omkring styring i forvejen, men hvor vi egentlig bygger på de samme principper med, at vi har nogle produkter, hvor man kan sige, vi er garant for kvalitet, som vi altid er i Vargo, og udover det, så bygger vi på åbne protokoller. Det er Matter og Thread, og så er det ikke noget med, at vi går ud og siger, at det skal være en eller anden Vargo Hub. Det er egentlig tænkt til, at man kan kombinere det med, hvis man har Google eller Apple HomeKit, eller hvad man nu har af eksisterende system derhjemme, Home Assistant, hvad man nu har lyst til, jamen så kan man egentlig tage vores produkter og integrere direkte i. Til gengæld så får man et produkt, som er, kan man sige, Vargo-kvalitet, både hardware-mæssigt, men også på software-delen. Og det er noget af det, der er spritnyt, og jeg synes, at hvis ikke man var til teknik og se det, så skal man da gå ind på vores hjemmeside og se lidt mere om det, fordi der kommer noget der, og det er nyt for Vargo, men det passer egentlig ind i de systemer, man har derhjemme i forvejen. Så kig på det, og super fedt også som professionel, altså hvis man er elektriker, og kunne tilbyde det her til sine kunder, hvor man kan sige med ro i maven, gå ud med nogle produkter, som er professionelle produkter, ligesom hvad vi ellers har. Men ellers så kan man lige gå ind på vores hjemmeside vargo.dk og lige skrive i søgefeltet Vargo Home, så kommer der alle de fede ting frem. Ja. Så kommer vi jo til
til det ulovlige spørgsmål, man aldrig må spørge virksomheder om. Som jeg vil vende twiste lidt, fordi hvad er der af produkter, sådan, hvad kommer der til at ske for Vargo og elektrikere i fremtiden? Nu har I for nylig lavet den her 10-muffe, I har lavet det her Vargo Home. Kan I åbne døren for, hvordan ser elektrikerbranchen ud inden for de næste 10 år? Vi prøver lidt af det, som vi har talt lidt om, også her til sidst. Det her med at gøre det lettere for elektrikeren, gøre det lettere for vores kunder at komme videre i deres opgave. Det er jo nogle af de ting, som vi kigger meget i. Og som jeg nævnte tidligere, det her med, at økonomien ligger i timelønnen. Så jo mere tid vi kan spare. Hvis jeg lige må afbryde, det er en ting, jeg virkelig ikke forstår. Folk, der siger, Vargo-muffer er dyre, som hellere vil bruge skruemuffer. Men den tid, det tager dig at skrue 3 muffer på, når du har 5 ledninger i en, sådan, hvor du har 5 ledninger, hvor du står og maser dem ind, og så skruer op. Men det behøver ikke engang at være det. Altså, det jeg egentlig slår på, det er faktisk ikke tiden. Det er mere sikkerheden. Ja. Fordi jeg ved, at når du putter din ledning ind i en Vargo-muff, hvis du har tjekket den, som vi har snakket om, så holder den. Og så har den det helt korrekte tryk på din leder. Det har den altså ikke helt præcis i en skruemuff. Og der er ikke noget med, at man skal tilbage til en skruesamling og efterspænde på et tidspunkt. Det mener der var noget på et tidspunkt. Ja, og det er jo super. Man har jo fokus på det, når man tænker tavler, og man skal ind og momentspil og gøre ved, hvis man har noget med skruer i. Og der kan man sige, der uanset om temperaturen svinger lidt op og ned, altså så gør materialet jo også, altså det udvider sig og trækker sig. Ja, følger fjederen med, ikke? Yes, præcis. Så på den måde, så kan man sige, der er ikke et behov. Altså, det er det, der ligesom ligger i det her med vedligeholdelsesfrihed, når man har en fjeder. Og dermed eliminerer man også, kan man sige, nogle af de her lavpraktiske opgaver i at skulle ind og efterspænde alle skruer i en tavle, for eksempel, hvis man har gået med rækklemmer fra Vargo, for eksempel. Hvor gammel er den her sådan helt klassiske 221-muff i forhold til Vargo 50 år? Hvor gammel er den? Den der 50 år, det er faktisk den, der hedder vores 222-serie. Jeg kan faktisk ikke helt huske 221, hvor gammel den er. Man kan sige, det hele startede med, det var jo forbindelsesteknologien. Altså det, man har fået en patent på i sin tid, det var det her med fjederen, og det handlede jo også om at samle det. Så det var jo en samlemuffe, kan man sige, helt originalt set, der startede Vargo. Og i år har vi 75 års jubilæum, så det kan godt være, det ikke var... 75-50? Ja, 50 år, det var sidste år for automation. Okay. Og som virksomhed har vi 75 års jubilæum i år. Og kan man sige, for 75 år siden startede det med første version af samlemuffen. Og hvad hedder det? Jeg ved faktisk ikke... Fjederklemme eller en klemme. Men ja, det er lige efter 2. verdenskrig, der tager de første patent på fjederteknologien. Ellers har det jo været skrueteknologi. Nej, hvor vildt. Jeg vidste slet ikke, det var så gammelt. Jo, det er. Nå. Og man kan sige, du spurgte jo også lidt ind til det her med, hvor fremtiden i det, og der tror vi jo som virksomhed på, at det er en blanding af de her ting. Altså der er det her, som jeg snakkede om, og som Per, du nævnte lige for et øjeblik siden, det her med optimere tid, men der er jo også det, som jo er ret meget op i tiden, det her med at gøre tingene smartere, og det er jo både, kan man sige, installation, men det er jo også styring. Så det er jo en gennemgående ting, det her med at gøre tingene smartere, og der vil vi gerne ligesom at være en virksomhed, der er med, kan man sige, hele vejen rundt. Og det er både på teknologierne, installationsmæssigt, men også på teknologierne på den mere, hvad kan man sige, styringsdelen, sådan så man egentlig kan være elektrikernes partner i at få omsat det her med den grønne omstilling. Altså fordi det er mange aspekter, og jeg føler egentlig selv, at vi er en virksomhed, som prøver at være med meget af vejen, blandt andet med teknologierne, men også med styring. Fordi teknologi er en ting, men man skal også kunne styre det for at få det helt store output af det. Jamen, jeg vil sige et kæmpe stort tak til jer begge to, både dig, Per og Jakob, for at være med her i Elektriker-podcasten. Er der nogle sidste ord, I vil sige, inden vi runder af for i dag? Nej, selv tak, og tak fordi du vil komme forbi og have en snak med os. Tak fordi vi måtte være med. Vargo har jo valgt at lave sådan en virkelig cozy setup her med stole og sådan noget, og jeg har aldrig været så udfordret med at sætte alle mikrofonerne op. Altså, vi er på stiger, og vi er på stole. Det er virkelig... Men det er jo gået godt. Der er ikke noget, der falder ned. Det fungerer. Det fungerer nemlig. Ja. Mange tak for, at I alle sammen lytter med til dagens episode af Elektriker-podcasten. Og husk nu derude, lad nu være med at forstå. Vi ses.